fortsætter inden for fodbold. Men hvis du gerne vil blive noget specielt, så skal du begynde at spise nogle færre kulhydrater, nogle flere proteiner til dine muskler, nogle flere mineraler og vitaminer for at styrke dine knogler, og du skal begynde at dyrke noget mere motion. Og for at du kan opretholde det, så har jeg lavet et kost- og motionsprogram til dig, som du kan få her. Jeg vil specielt anbefale chiafrø, fordi at det er en god måde at få en hel masse forskellige gode ting hurtigt på en nem måde. Og så ses vi om 5 måneder for at se, om dit BMI-tallet er faldet. Super, så begynder du bare at tage den. Ja, hej. Hej. Du skal vejes. Okay. Hvis du stiller dig op på vægten. Så. Hold da op. Det var da godt nok ekstremt. Du har godt nok tabt dig meget. Det var godt. Tak. Har du fulgt kostplanen? Ja, jeg har løbet den der skifrø i ret lang tid. Jeg træner meget til på måneder. Det var godt. Sådan som det så ud med din fysiske form og din vægt lige nu, så hvis du bliver ved med at træne lige så meget, så har du en rigtig god chance for at blive professionel fodboldspiller. Så okay, det glæder mig til. Det var godt. Så held og lykke med det. Det var så let. Hej. Hej hej. Har du til